Hej alle sammen og velkommen tilbage til søndagssim. Nu skal vi tage i gang igen, og det er naturligvis Farming Simulator 2019. I sidste uge der spurgte jeg jer om hvad I gerne vil se, og der er kommet en kommentar, i hvert fald en kommentar ind i lavet den her video. Den er fra Lars Nielsen, som godt kunne tænke sig, at jeg gik ind og lavede et startup fra bunden af, hvor jeg har de her penge, og så skal jeg sådan placere alle tingene, og hvilken retning jeg gerne vil have det i. Og det skulle være på det tyske map, så ja. Det kommer simpelthen til at ske. Lad os komme i gang med gaming-klippet. Et gaming-klip, der er lidt langt, men ja, pyt med det. Vi skal have startet helt op på en god måde. Ja, her er vi så inde i menuen, hvor jeg skal til at vælge den her farm. Men det er der, hvor man starter ud med de her penge. Nu kan jeg ikke lige helt huske beløbet, men det er vist omkring. Er det 1,2 millioner eller sådan noget, man starter ud med, og så skal man... Men så har man ikke nogen grund, hvor man så skal placere det hele. Vi starter lige med at lave en mand, og jeg holder mig til de røde farver, som jeg altid gør, og så kalder jeg ham lige Kim 4489, og YT, sådan så jeg ved, at det er min YouTube-bruger, fordi jeg har også en anden spil herinde, hvor jeg startede op på mere normal vis, som faktisk også er på det her flintsbrud, eller fældsbrun map her, så det er et map, jeg kender rigtig godt, og det er faktisk også et godt map. Her er vi så derinde, hvor jeg skal til at købe marken, eller købe grunden, fordi for at man kan få grunden, så er man nødt til at købe den her, det her plot, eller den her grund, der hedder, der er den her, og det er jo der mark nummer 20 hører med, så den er sådan set nødt til at have med også. Det der så er, det er, at jeg troede, at mark nummer 20 havde vide på, men det var forkert, men det kommer vi så til senere. Fordi inden vi kommer dertil, så skal vi til at have placeret gården, og det er det, jeg gør her. Jeg har dog spullet op for tiden, så det ikke tager for lang tid, men som I kan se, så placerer jeg selv gården. Og jeg har valgt at gå kovejen, så derfor så har jeg valgt at købe en kostald, for jeg tænker, at det er måske ret godt at få gjort det herinde, hvor man sådan kan fokusere på det, og så må vi se, hvor mange af de ting, der skal bruges til at få køer, jeg ligesom har råd til. Her begynder jeg så at købe lidt udstyr, der er noget traktor, en majtasker, som så vi så ikke får brug for lige nu. En græslåmaskine, så jeg kan komme til at slå noget græs og give køerne det, fordi det er det minimum, skal have. Samt noget vand og en masse andre ting, som I jo har set i Farming Simulator 2017 også. Altså det er lidt nogle af de samme ting. Og en transportvogn, sådan til at komme ud og hente de her køer. Og ja, det er sådan set det. Så her der står jeg med min fine case-traktor. Jeg har valgt case-traktoren, og jeg har valgt Fiat'en dels, fordi de er de billigste, men også fordi, jeg synes, det er nogle lækre maskiner, og det er nogle af de maskiner, jeg er rigtig begejstret for, ligesom er kommet med i det her spil, fordi de har ikke været tidligere så... Ja, så har det, der har været med af sådan en ældre maskineri, det har været sådan lidt... Men her, der synes jeg, man har gjort det rigtig godt. Så nu prøver jeg at spænde, græslåmaskinen for casen her, og så skal den over have fat i opsamlervognen. Det, der så lige skal siges, det er, at jeg er ikke helt sikker på, om casen faktisk har det, der skal til for at kunne trække det hele. Og det har jeg ikke fået testet endnu. Men om ikke andet, så må jeg spænde den på bagefter, og så slå græs på den måde. Altså, løsningen skal nok komme i hvert fald. Men lad os køre tilbage til gården og få stillet det her på plads, og sådan lige se, hvordan det egentlig ser ud deroppe, for det har vi jo så ikke set nede fra det her perspektiv. Det har vi kun set op fra, men ja, vi spoler tiden op, så det går lidt stærkt med at komme derop. Og så her er vi simpelthen op ved gården, hvor det, I kan se forud der, det er kostallen, og så har vi siloen, vi lige kører lidt rundt om. Men den her vogn, den stiller vi simpelthen over i laderen, fordi vi skal ikke til at bruge den lige nu. Og der kan vi i øvrigt se stuehuset, og der er jo kommet noget nyt i Farming Simulator, eller i hvert fald noget nyt på en af hovedmapsene i Farming Simulator 2019, og det er jo, at man kan få lov til at man kan gå ind i huset, og så kan man sove, sådan, så tiden går hurtigere, end det ville gøre, hvis man bare spolede den op til, 120, som man ellers plejer at gøre, når man skal have tiden til at køre hurtigere, men... Det får vi nok også afprøvet i en af videoerne, men i hvert fald ikke lige i den her video. Men ja, som I kan se, så bakker vi lige vognen ind her, og så skal vi lige have smidt græslåmaskinen også, og så er vi ellers klar til at komme ned og hente det næste, vi skal ned og hente. Og ja, der tænker jeg jo, at vi lige skal godt gøre klar til dyrene, så vi kører simpelthen ned og henter vandvognen, og så der er sådan en lille sø her, man faktisk godt kan se ned på minimappet. En lille sø mellem salgstedet og min gård, så der kører vi da lige ned og bakker lige ned med vognen, og så får fyldt den op, så det er jo egentlig bare fedt nok. Men hvad synes jeg egentlig om Farming Simulator 2019 indtil videre, og hvordan har jeg tænkt mig at lave den her serie?
nogen laver det som sådan noget roleplay-agtigt, og det kan godt være, at jeg kommer til at lave det. Det vil jeg i hvert fald rigtig gerne lave i Farming Simulator 2019, men jeg tænker, det bliver svært ved den her serie, fordi det er sådan mere manager-agtigt. Det er mere, hvor man bygger det op helt fra bunden af, ligesom når man for eksempel ser folk, der spiller manager, der spiller på computer, eller hvad hedder det, football-manager, der spiller, eller man spiller Space Engineer eller sådan noget. Altså, det er svært at lave et rollespil ud af det. Fordi man sådan ligesom bygger det hele op fra bunden af, og så skal man have haft en... Altså, det er lidt svært at sidde og sige, jamen, jeg har arvet de her penge og den her grund, og nu skal vi til at bygge, og så bygger man det hurtigt. Altså, det bliver ikke realistisk af. Så det er ikke lige her, jeg kommer til at lave det der roleplay. Her det er mere sådan, jeg skal prøve at få det hele til i gang. Men, nu har jeg været nede og hente vand, og så fandt jeg ud af, at jeg kan ikke give vandet, før at jeg har hentet køerne. Så det kører vi simpelthen op og gør nu. Vi er kommet op til det her sted, hvor vi køber køer. Og ja, jeg har så valgt, at det skal være de brune og hvide køer, altså dem, man vil kalde Herford-køer, fordi dem har min bedstefar nemlig haft rigtig mange af. Min bedstefar, han er rigtig glad for køer, så ligesom for en hyldest til ham, så køber jeg simpelthen 6 Herford-køer, fordi at der er lige præcis plads til 6 køer i min vogn, så det er jo egentlig på det hele. Og så satte jeg på, når jeg kommer ned og afleverer dem, at så kan jeg få lov til at fylde vand i truet dernede, og så se, hvad det egentlig kræves, fordi det her med... Jeg har undret kigge lidt, og jeg er ikke helt sikker på det der med græsset. Det er bare noget, jeg gætter mig til, at græs kan bruges, fordi det skal man ved alle de andre. For i hvert fald at få minimumsproduktionen ud af det. Men nu er vi så kommet ned til gården, og nu skal vi så herhen og stille, eller sætte køerne af, fordi at de skal ikke være i vognen hele tiden. Der er ikke så meget plads i den vognen der. Så vi begynder simpelthen lige så stille at læse dem af. Dup-dup-dup-dup. Sådan, så har vi fået læsset dem af, og så er det ellers bare lige at køre om og se, om de står herinde og kigger på os. Og jamen, det gør de jo. De kommer lige der. Jeg skal også have smidt noget strå ind til dem, kan jeg så se. Men det går nok alt sammen. Vi tager det stille og roligt og ser, hvordan det... der kom vi lige op og på toppen af en ko, for den læssede mig op. Men i hvert fald, så har vi fået køerne, så er det egentlig bare med at få kørt vognen over, og så få hældt noget vand i. Og det skal vi så til at gøre her, fordi nu bakker jeg hen til vandvognen, og så fylder vi simpelthen noget vand i truet, og så har de i hvert fald det og græs. Ja, det kan godt være, det ikke giver noget på produktionen, men vi kan jo se på marken, at de har græs, så det er jo ikke fordi køerne, de kommer til at gå og sult, og det ser ud som dyreplageri, så det er jo egentlig fint nok. Så må vi bare lige have fået noget madgræs ind til dem også, sådan, så de også kan få noget af det. Men nu lader jeg køre vognen tilbage, og så er det ellers bare tid til at gå ned og finde en masse andre ting og få dem kørt op til gården, sådan så vi kan få alt det udstyr, jeg har købt, op til gården. Ja, så er det simpelthen ned og hente mig taskeren, fordi at på det her tidspunkt, der troede jeg, at jeg havde købt en mark, hvor der var hvede på. Men det vil I så få at se lige om lidt, når vi kommer op til marken, at det var bare overhovedet ikke tilfældet. Og det er egentlig en dum fejl, fordi at jeg havde jo egentlig godt set i Daggerwinds video, da han lavede en video omkring det her, at det simpelthen er, hvad hedder det, sukkerruer, der er at finde på den der mark, som I kan se her, og det er jo ikke til at tage fejl af, det er sukkerruer. Så derfor så skal jeg egentlig ikke bruge majtaskeren til noget som helst lige nu, og derfor så kom jeg lige i tanke om et andet problem, jeg havde, fordi jeg havde ikke fået købt en harve eller såmaskine. Nu kan vi så se her, jeg er inde og tjekke, og det jeg simpelthen var kommet til at se, det var, at det var, hvad hedder det, wheat. Altså ukrudt, det var det, der var på marken, og det var derfor, den havde den der farve, og det var, så det var lidt, det var lidt uheldigt, men så må vi så tage den derfra. Jeg kører i hvert fald ned og køber en såmaskine, og det kan I så se lige om lidt, at der var jeg sådan set egentlig meget heldig, eller det troede jeg, fordi på det her tidspunkt, så begynder det så at gå lidt galt med koncentrationen. Jeg fandt med det her såsæt, et rimelig billigt såsæt, der er så bare lige det ved det, at det her såsæt, det kan ikke, det kan kun så græs, det kan så bomuld, mener der, og så kan det så canola. Og jeg tænker jo i det her med køerne, og jeg tænker, at canola, det kunne måske bruges til at, til at sælge, men det er ikke noget, man skal bruge til dyrene. Så jeg vælger simpelthen, her køber jeg lige sådan en big bag med såsæde i. Det er jo det man skærer det for at lige fylde op, men på vej op til marken, så beslutter jeg mig nemlig for, at det skal være græs, jeg sår, fordi så har jeg et stort areal med græs, som jeg kan høste, og så kan jeg
høste det og give det til køerne, og jeg kan med tiden få lavet det til sejlet og altså noget hø. Så det er sådan set egentlig en meget god vej at gå, og det kan vi så se, det har jeg fået gjort her. Det spoler jeg simpelthen over. Nu skal vi bare lige have taget de der små helligdage med, som jeg havde, hvad hedder det, glemt. Og jeg kan sige, at det passer lige med, at sådan en stor big bag der, det passer til hele marken. Så det er jo sådan set egentlig både dele. I kan se, der er lige nu, så er der fire af de der enheder tilbage, der er i den og sådan noget. Og ja, såmaskinen trænger til at blive vasket, og det kører jeg så over at gøre, men det slipper I for at se. Så kører jeg ned for at hente den her vogn, der skal bruges til at sprede, halm med, men til nu lige var dernede, så går jeg lige ned og kigger, for at se, om det måske kunne betale sig at låne nogle penge, og det overvejer jeg stadigvæk, om man skal, fordi at det kunne måske være en god måde at gøre det på, men på den anden side, så har man også de her arbejdsopgaver, hvor man kommer ud og arbejder for folk, og det kunne godt være, at det var en vej, man skulle gå. Og så er der også det her med, om man kan sælge græsset. Man kan i hvert fald sælge strå, men om man kan sælge græs, det ved jeg ikke. Men der er mange veje, man lige kan gå, og det er det, jeg så skal tænke over til i næste uge i hvert fald. Men indtil videre, så vælger jeg lige at lade være med at låne penge, og så hopper jeg op i casen, og så er det ellers bare at få kørt den op til gården igen. Og det ser jo meget fint ud, det hele her. Jamen, jeg må godt nok sige, at jeg er også begejstret for den her case. Altså, da jeg var en lille bitte dreng på Samsø, så var jeg jo så begejstret for den her type case-traktor. Fordi den var der delt med en del af. Jeg synes simpelthen, de er så flotte. Og så fik vi den her flotte traktor op til gården, så nu skal vi bare lige have parkeret den her stråvogn, eller stråløsesvogn, ind i laden. Og så er vi simpelthen færdige med at køre med casen for i dag. Så skal vi ned og hente den fine, fine gamle Fiat, og jeg er ret begejstret for Fiat. Jeg har arbejdet hos en landmand på et tidspunkt, og der havde han, dengang de hed Fiat Agaris. Jeg har sikkert set dem, de her mørke, orange nogen, og jeg synes, den var simpelthen så dejlig at køre i. Heller kører den end den nye Valtra, sådan noget, så det var bare så lækkert. Så jeg er rigtig stor fan af, at Fiat er kommet med i det her spil, med sådan en fin gammel en, og jeg er bare en... Jeg er bare begejstret for gamle traktorer, så jeg kan simpelthen ikke vente med at komme ud og køre i den. Og i det spil, jeg har på det andet fællesbrune map, der er det også den her, jeg har kørt mest i. Fordi prøv lige at se, hvor fin den er. Prøv lige at se. Det kan godt være, at den ikke er særlig stærk. Det kan godt være, at den ikke er særlig køn for mange, men altså, jeg synes bare, den er topklasse. Jeg synes, den er så fin. Og ja... Ja, det begynder at blive latterligt det her, men jeg synes virkelig bare, at den er så fin. Så derfor så får I simpelthen også at se hele turen, den bliver kørt op. Fordi, ja, det synes jeg bare lige, vi trænger til. Så kan jeg også, jeg tror jeg ikke, jeg har vist jer vejen derop. Jo, der var lige den der timelapse, men altså. Selve mappet, det er jo altså også flot, og jeg synes, nu har jeg været rundt og se en del af det, dog ikke det hele, men det synes jeg, de er sluppet rigtig godt af sted med. Jeg skal jo ind og have kigget på Ravenport-mappet på et tidspunkt, det har jeg ikke fået kigget på endnu, men ja, og det jeg så godt kan lide ved det her, det er, at gården, altså der er det areal, hvor du bygger din gård på, det er så tæt på shoppen, fordi den kommer man jo sikkert til at besøge en masse gange. Også det her med, at man skal ned og fylde op med, hvad hedder det, såsæd og alt det her. Men jeg vælger simpelthen, fordi jeg ikke har nok plads over i laden, så vælger jeg lige at parkere Fiat'en herover i mellem huset og garagen, eller huset, og hvad hedder det, værkstedet, fordi værkstedet, det er noget, jeg har valgt at købe, fordi at så slipper man for at skal betale penge, hvis man skal have lavet noget på bil eller på maskinerne. Men ja, nu kigger vi lige her på grunden og ser, at jeg kan få lavet den her video, og det er jo rigtig meget. Jeg hopper lige over og kigger til køren, og så vil jeg ellers bare sige, jamen, tak fordi I så med herinde for gården af, og så hopper vi lige tilbage til studiet og får sådan en rigtig lækker afslutning der. Ja, velkommen tilbage her til studiet, eller hvad man skal sige. Nu har I fået set gaming-klippet, og ja, vi har startet stille og roligt op. Dog, så har jeg ikke ret mange penge tilbage, og jeg skal lige have fundet ud af, hvordan der er det, så tager det næste skridt, om jeg skal låne nogle penge i banken derinde, eller om jeg skal arbejde mig frem til at få nogle flere penge, fordi at på grund af den der lille fejl med marken, som jeg godt vidste i forvejen, så det var bare en rigtig dum fejl, så kommer jeg ikke rigtig til at kan tjene vildt mange penge på det der. Men mindre man kan sælge græs, det ved jeg faktisk ikke engang, man kan. Det skal jeg lige have undersøgt. Men i hvert fald, jeg vil gerne sige tak fordi I så med. Og husk jer tilbage igen næste søndag med mere søndagssim herinde fra min gård i Farming Simulator.